Feldballe Kirke er, må man sige, absolut ikke en helt almindelig dansk landsbykirke. Dels er den fra sin oprindelse i 1200-tallet bygget i teglsten og helt klart altså af en usædvanlig rig herre, men den er også, i den, når vi kommer ind i den, så kan man se i dens inventar, at den er præget af, at den er Møllerups godskirke med et rigt inventar fra både renaissance og barok. Når man følger Møllerups historiske udvikling, så vil man altid se, at der er en tæt relation mellem kirken og Møllerup. Feldballe Kirke er jo Møllerups kirke, det er jo vores kirke, og det med, at vi har Elisabeth Rosenkrantz, som har, der er så mange overleveringer fra hendes tid, og det, at hun fik sat skolen derop og fik degnen osv., og det står stadigvæk i papirerne her på Møllerup, at man skal sørge for at holde øje med, at der er varme i skolestuen, og degnen, han får, jeg ved ikke, hvor mange skæber ro og den slags, så den relation er der meget. Vi står her i Elisabeth Rosenkrantz's gravkammer. Det er et helt unikt sted for en dansk landsbykirke, tør jeg roligt sige. Man kan se udsmykningen med girlander og gravskrifter og våben fra alle Elisabeth Rosenkrantz's og hendes to ægtemænds forfædre. Hun var en usædvanlig kvinde, Elisabeth Rosenkrantz. Og hun sørgede omhyggeligt for, at hendes undergivende mødte op til andagter, også til gudstjeneste her i Feldballe Kirke. Hvis det var sådan, de ikke sad i kirken om søndagen, så skulle de ikke regne med velgerninger og gaver fra Elisabeth Rosenkrantz. Og det vidste man godt, så det var bare med at komme. Feldballe Kirke betyder rigtig meget for Møllerup, og det betyder rigtig meget for min familie. Alle vores fire børn er konfirmeret i Feldballe Kirke, og den første, der skal giftes, skal giftes i Feldballe Kirke her 1. september. Så det er stadigvæk en tæt relation, vi har, og vi har stor glæde ved at være i kirken og besøge kirken. Det er en samhørighed, som altid vil være der.